Hallo, første gang vi spiller et 3D-spil, men i Roblox! Kom! Du ser mig ikke, dame. Ja, det er rigtigt. Men ja, okay, men det gider jeg faktisk ikke, fordi jeg synes faktisk, det er lidt underligt i dag. Det er altså meget at komme ind i hus på det. Du kan ikke knække døren, ikke? Du er dum! Little child, don't you know I'm smarter than you? Hvorfor bor det der? Hvorfor bor det ikke bare i vinduet? Er du sgu da ikke smart, mand? Jeg er smartere. Little child, don't you know I'm smarter than you? Mit lille ønske, det der. Dame. Kan nu dame tage mig? Du tør ikke, du er bare bange. Oh, you are back again? Dame. Bare hun er ikke efter. My house, you little brat! Så dræbte! Laver du? Skulle du prøve det? Jeg skal give dig gengæld. I'm going to punish you, you Ah! cat! Hvor er der gurker? Hvad er det? Hvad? Ligesom dem i det der underlige spil. Det. I Ja, hvad er det, der er lidt? tail, you rat! Jeg lukker den fucking dør, altså. Jeg vil ikke spille kold video. I will get you now, rat, and skin you! Like, subscribe.